En epidemi, hvor der er mere end 50% risiko for, at du dør, hvis du får sygdommen. Det lyder voldsomt, men det var ikke desto mindre realiteterne ved mange af de store pestepidemier, der hærgede Europa lige fra midten af 1300-tallet til lidt ind i 1700-tallet. Det galt også for flere af koleraepidemierne i 1800-tallet. Så der var virkelig grund til at frygte, hvis en sådan sygdom nærmede sig det område, hvor man boede. 1826-37 rasede en kolera-pandemi i det meste af Europa, og man mener, at ca. 1,5 millioner mennesker døde af den. I 1831 nærmede pandemien sig Danmark, og den danske regering gennemførte da en forordning, en lov, som fastlagde, hvad der skulle ske lokalt, hvis sygdommen kom inden for landets grænser. Det blev blandt andet besluttet, at der så skulle etableres lokale sundhedskommissioner, en i hver købstad og en i hver pastorat på landet. Og de kommissioner skulle blandt andet sørge for, at der blev skabt små hospitaler, kaldte man det, det vil sige isolerede liggende bygninger, skulle indrettes, hvor de smittede mennesker kunne indlægges, få en forsvarlig diæt og få lægetilsyn. Og det blev bestemt, at de læger og enkelte andre personer, som kom der, at de skulle tage stærke sikkerhedsforanstaltninger selvfølgelig. Og det betød blandt andet, at når en læge forlod en kolera-ramt person, enten hjemme eller i hospitalet, ja, så skulle han skylle munden, vaske hænderne, udskifte tøjet eller eventuelt få tøjet gennemrøget med kamfer eller klordampe eller noget andet, som man mente kunne have en desinficerende virkning. Og så var der en bestemmelse om, at man skulle dræbe katte og hunde, som hørte til i huse, der var smittebefængte. Man ville ikke risikere, at de førte sygdommen ud i landsbyen. Fjerkræet kunne man også med at stikke vingerne på, så kunne de ikke flyve nogen steder. Men den mest dramatiske bestemmelse i den her forordning, den handlede om, hvad der kunne ske, hvis en person forsætligt forsøgte at bryde regelsættet og bryde ud af et smittebefængt hus eller et landsby, som var blevet afspærret i medfør af forordningen. Hvis det skete, jamen så havde personen sit liv forbrudt, som det hed i forordningen, og det betød, at personen kunne henrettes ved skydning med en standret. Så var alvoren i hvert fald slået fast, må man sige. Det var altså en forordning, der blev udstedt i 1831. Den kom heldigvis ikke til anvendelse i det, der skete det, at Danmark som det eneste land ud over Grækenland fuldstændig slap for kolera på det her tidspunkt. Men i slutningen af 1840'erne kom der en ny pandemi til Europa. Den varede denne gang 15 år, og der var Danmark impliceret flere gange i løbet af 1850'erne. Bedst kendt er den store koleraepidemi i 1853, som især ramte København. Og den er stadig berømt, fordi den gav anledning til en masse sundhedslovgivning bagefter. Men værre gik det faktisk til relativt set i Korsør i august og september 1857. Der var ganske vist kun 228, der døde ved den epidemi, mens ca. 4.700 døde i København i 1853. Men Korsør var jo altså væsentligt mindre, og man har regnet sig frem til, at faktisk 13% af byens befolkning fik sygdommen, og af de personer, der blev syge, jamen, der var dødsraten helt oppe på 68%. Den her epidemi i 1857 er blevet beskrevet meget grundigt af den fungerende stadslæge i byen, Erik Holst. Han har i sin afhandling fortalt om smitteveje, om forløbet, om hvad sundhedspersonalet gjorde for at inddæmme smitten. Og så har han bemærket, at det især gik, der var en stærk social slagside, det gik især ud over de fattigste i byen, og det hang helt klart sammen med, at mange af dem boede i usle boliger, som fugtige, og hvor der var rimelig nær adgang til får og svine. Jamen, der var faktisk svinestier ved mange af de her huse. Men hvad der sådan set er mere interessant i den her afhandling, det er Holst beskrivelse af den frygtsomhed, som ramte byen i de her 2 måneder.
han fortæller, at mange døde fuldstændig ensomme, fordi selv de nærmeste familiemedlemmer ikke tog nærme sig. Og han skriver, at mindst en fjerdedel af byens befolkning flygtede ud af byen. For det meste var det ud i landsbyen omkring Korsør. Og hvis han har ret i sin angivelse, så er det altså 500-600 mennesker, som simpelthen er forsvundet fra Korsør i løbet af ganske kort tid. De bragte selvfølgelig smitten med sig, men landsbyen omkring det blev nu ikke ramt særlig hårdt. Og så har Holst en interessant sammenligning med forholdene i København 1853. Der mener han nemlig ikke, at der eksisterer den samme frygtsomhed. Og han har også en meget naturlig forklaring på det. Han siger, jamen mange i København havde det ikke direkte ind på livet. De kunne godt nok i aviserne læse om høje dødstal og høre det fra naboer og andre, men de kendte måske ikke personligt nogen, der var på udunder. Korsør var noget helt andet. 2.200 indbyggere var der på daværende tidspunkt i byen, så alle kendte nogen, der var døde, og ofte var det inden for det nærmeste miljø.